Betegnelsen opholdsrum dækker over stue, børneværelser, soveværelse og kontor. Her i stuen skal vi kontrollere, at der er en stikkontakt for hver påbegyndt 4 kvadratmeter. I den her stue er der 24 kvadratmeter, så der skal altså være 6 stikkontakter. Jeg kan se, at der sidder en stikkontakt der. 1, 2, 3, 4, 5, 6 og en 7. herover. Der er altså i det her lokale alt rigeligt af stikkontakter. Der var 7, der skulle være 6. Havde nu været et større rum, f.eks. måske en stue på 40 kvadratmeter, så stiller vi ikke krav om, der er mere end 8 stikkontakter. Der må naturligvis gerne være flere, men kravet stopper altså ved 8 stikkontakter. Udover at tjekke antallet af stikkontakter, skal installatøren også via stikprøver kontrollere, at der er fremført beskyttelsesleder, at der er dåser bag stikkontakter og lampeudtag, og han skal notere, hvilke installationer der er skilt ad. Og det første, jeg skal se, det er, at det krævede antal stikkontakter. Ja, der var 7, og der skulle være 6, så det er jo alt i orden. Og vi konstaterede også, at der var fremført beskyttelsesleder til stikkontakter og andre tilslutningssteder. Vi konstaterede, at der var dåser bag stikkontakter og afbryder. Ja. Og vi konstaterede også, at der var dåser over lampeudtag. Hvad blev skilt ad? Ja, der blev skilt ad en stikkontakt, og det var en stikkontakt ved væg til højre for dør. Lampeudtaget, vi adskilte, jamen det var det lampeudtag, der var midt i loftet. Vi er nu færdige med indtastningen for stuen og kan gå videre til næste rum. Her i børneværelset skal vi se på stikkontakten. Jeg kan her konstatere, at der er en dåse bag ved stikkontakten. Røret er aflastet, for det er jo muret ind i væggen. Så alt er i sin skønste orden her. Stikkontakten kan samles igen. Der var ingen problemer. Installatøren tæller antallet af stikkontakter, og han tjekker også, om der er fremført beskyttelsesleder. Her i rummet er der jo kun et lampeudtag, så det er selvfølgelig det, jeg vælger. Her skal jeg bare kontrollere, at dåsen nu er ovenover lampeudtaget, som det skal være. Og uden at løsne yderligere, kan jeg faktisk konstatere, at der sidder en orange PL-dåse ovenover, og jeg kan også se, at der ikke er større huller i bunden, end der må være. Og jeg kan også se, at der er ført en dåseforlænger med ned her underkant gipsloft. Vi husker jo på, at der ikke er krav om, at den orange PL-dåse bliver ført med ned igennem et gipsloft som her. Havde det været træloft, skulle den have været ført igennem. Eller der skulle være anvendt en dåseforlænger som her. Dåseforlængeren er faktisk unødvendig her. Det er lavet ekstra godt i denne installation. Men det er der heller ikke noget til hinder for. Jeg samler igen. Så skal der tastes igen, før installatøren går videre til de næste børneværelser, soveværelset og kontoret.